Det er deprimerende at se, hvor mange der kommer helt op af støden, når først de sidder og ser, at der spilles Fortnite. Svisk! Jeg kan være okay, det er okay at fortælle et stykke. Okay, der kommer en med shotgun ind i dit hus. Kan jeg se? Han er død. Det er lidt vildt, han er så dårlig. Ej, du kan få ham. Okay. Kommer. Ja tak. Høj. Prøv lige at komme ind i det her hus igen. Høj, der kommer en hjælper. Han er død. Prøv så der. Prøv så der. Kom her. Prøv at Michelle der. Jo, det er juice. Der er nogen, Selina. Åh, oh, hejsa folkens. Åh, oh, hejsa folkens! Shit. Oh, for sake. Hold da op. Shit. Jeg burde lige sidde heroppe. Hvor er det? Er det her? Hvor er det hjørnet? Rigt ham. Jeg har 200 kroner mere fra Miklos. Er der capture, der flagger os i det, eller hvad sker der? Ja, det er der. Åh, oh, han er lige lige lige. Kom op. Hvad er det der? Carrier? Prøv at dobbelthoppe op ad væggen her. Jeg ved godt, hvordan man styrer. Hvorfor kan jeg ikke samle den lam? Oi. Han der. Prøv tager vi 200 kroner, Miklos. My man! Woo! Prøv at her, så dobbelthop. Hvor? Lige her. Ja, så kan man hoppe op og tænke. Åh oh, ja, det ved jeg godt. Okay. Hvad er det? Kan du flække noget? Jamen, så får du loot af den der. Så den ligger nok. Jeg kan lige kaste en boost på dig. Holy moly! Holy moly, dude! Jeg skal hjælpe! Kom on. Her, her giv mig den der, giv mig den der, giv mig den der. De kommer nu, de kommer nu, de kommer nu. Cracket. Nogle. Ah! Bro, jeg havde fucking 2 HP, mand. Shit, mand. Der ligger jeg sådan en her. Den er det, du har rent her, skal jeg lige have. Ja, jeg har sådan en deadband her. Stinky. Stinky-pinky. Stinky-winky. Pixie. La la. Oh. Hvorfor virker det her system ikke mere sådan der? Det... Nå. Jo, most loot ever. Hov. Jeg har et skjold. Hov, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Bare kom om bag her. Den går ud lige om lidt. Hvad er det her så? Jeg ved ikke, hvor de står henne. Der! Nej. Jeg er bagved her. What the hell? What the hell? Dreng, hvad hedder dreng? Der er en, der er ret meget her. Han har låget ham bagved. Hvor så? To døde. Stinky. Stinky pinky. Are you serious right now? Hvor er det, jeg spiller Fortnite, som du sagde, jeg spiller Fortnite-sang på? Nej. Har du sådan nogle rockets her? Nej. Okay. Der er nogen herovre. Hvor jeg kommer. Send den. Cracket. Han er ramt ud. Død. Jeg er derfor for meget af den sasa. Hvorfor fanden kan man få appelsinjuicer i? Så løber du hurtigt. Øj, må jeg lige poppe sådan en? Jeg har ikke noget shield.
Den smider man. Ja. Jeg tror, jeg skal... De giver 15 liv. Ja. Smoking the Zaza. Smoke kick the Zaza. Oj, der er noget... Chills. Hvad fanden er det for noget? Hvad er det for der butthole, der kommer hernede? Der er det de her jellyfishes. Så spiller forsker, der er carry, bro. Det er mig, der lavede Fortnite-sangen. Jeg er jo den bedste på den danske scene. Der er ikke nogen, der kommer og carrier mig. Så nu synes jeg lige, at du skal lige få selvtilliden lidt ned en gang. Er det der slap juice? Er det bedre end small shield? Slap juice? Ja, den er gator. Nå, nej, det er den ikke. Altså, den, kan, den giver 15, og så kan du løbe hurtigt i længere tid. Så er noget der baby på. Der ligger også flere minis her, hvis du kan holde. Høj, for helvede, sorry. Jeg gør lige sådan her. Hvad fuck er det? Jeg tror, vi skal gøre party privat. Hvorfor? Det er nogle af dem, der joiner. Fuck! Kom. Jo, han er. Hvor han er der? Han er på taget. Han er ramt. Cracket. Han ramt meget ud. Samme bagfra. Fik en. Den anden er også ramt meget. Død. Åh. Det er loot. Jeg har det loot. Åh, vel, det finder noget, ja. Åh, Golden Scar! Hvad? What? Moa! Jeg fik Golden Scar! Så siger der vaniljestyr, ja. Åh, fodren. Høj kurs på den PC. Så er der rift. Hvorfor kan jeg ikke få den? Nej! Oj, så spawner der ting her. Oj, der er meget mega lige der. Oj, det er fanden. Sådan der. Hvorfor? Åh, oh, der er svære skyder. Exclusive Golden Scar. Oh shit, den er skudt efter. Hold da op, hvorfor kan han se mig? Hvad sker der? Der er to af dem. Ej, pis. Bare lige også lidt med zonen bag ved os. Lige så kan vi komme ned og få noget en bedre position her nu. Hvorfor er Donald Trump derovre? Jeg tror det er airdrop. Oj, hvad fanden er det? What the fuck? Hvor er det sådan en her? Den. What the hell? Hvad kan man bruge den til? Du kan skyde sådan, som jeg lige gjorde der. Åh, der er sådan en mooncar her. Hvad kommer? Hvad kan man bruge den til?
Kan man ikke bruge den? Ja, den kan man ikke bruge nu. Åh, oh, zonen. Kommer. I larmer chat. Skal vi prøve rocket ride? Det tror jeg ikke, jeg kan finde ud af. Hvor er de henne, de der idioter der? Jeg tror, de løb ned til højre for os. Øj, jeg skal gå. Ved ikke, hvad det er. Ja, hernede. Øj, der er et eller andet her. Tag med herfra. Der er en bag træet her. Vi er bagger. Let's go. Fuldstændig carry. Det er da really fucking godlike. Det er godlike. What the hell? Oh, der er den igen. Åh, oh, fanden. Hvem gør den her også? Men, nå, det er bare sådan en, man kan skyde. Nå, spiller du CS, jeg er pandet for CS i et par dage. Så vi kører lige noget andet. Prøv lige at se vejret udenfor, mand. Fucking... Jorden er bare orange, eller som om der er blevet sprunget en nuke. Kan du mærke, der har en bunker i kælderen? Jeg tror, der blev været faktisk på Gamer Pass. Jeg tror, der tog en dag eller sådan noget. Okay, der er nogen herinde. De har hammer. Shit. Så er den ene af dem. Ja, det gør jeg. Han er ramt. Øj, jeg skal lige væk herfra. Ja. Øj, der er fucking to steder. Ej, de rusher. Rusher de? Hvor er de henne? Ja, det er de her. Nej, så der. Flere? Er der flere? Ja, der er der. Nogle der træder. Jeg tror, jeg tager den med i stedet for ham. Nej, selvfølgelig ikke. Yeah, dude! Give me that crown! Come on, baby. Mr. Jakob, jeg sover ikke, chat. Hold nu. Bot lobby, chat. Hør her, bare fordi jeg fucking er langt bedre end jer, så er der ikke nogen grund til at sidde og kalde de andre på, at dem på de andre hold dårlige. Der er sådan en der. Du skal bare indse, at jeg fucking er superior. Excalibur rifle, fuck det. Ja, det er sådan en, der skyder med svær. Lille. Hvad fuck er det for nogle bevægende svampe, det der? Er det vandmænd? I luften? Ja, ja. Woo! Det er sgu da ikke godt, man lærer små børn om svampe. Jeg har sgu da sådan her. Åh, oh, der er ikke ja. Den, jeg skulle bruge. Vi er faktisk, det er også to. Vi kan ikke komme op af vejret. Jeg gik bare rundt om det. Der er nogen herovre. Kom op. Kom herovre til mig. Kom op. Skyd på mig. Jeg ved ikke lige helt, hvor de er henne. Hvor fanden er de? Er de over på dig? Ja. Oj. Ah, fuck. Du bliver også skudt i ryggen, nemlig. Ej, hvad fanden? Der er et bot, der også der er en AI! Hvad fuck er det der? Hallo, det er en bot. Der er noget. Der er noget. Åh, fuck. Jeg er nødt til at komme bag en sten eller et eller andet. Kan du holde det der skjold derop? Ja. Jeg er nødt til at heal. Hvorfor han ikke død ham der derop? Og der kommer ind, der kommer ind! Ja. Hvad er det for lortespil? Hvor kom ham der botten fra? Han var der sgu da ikke!
Kan man kaste en eller anden nade, der spawner en bot, eller hvad? Hvad sker der med chatten lige nu? Der sker det med chatten, at de er blevet nogle copium enjoyers.